Hej og velkommen til Whiteboard Wednesday. Mit navn er Maximilian, og jeg er en af stifterne i Liquido. I den her video der vil jeg tale lidt om, hvad man kan gøre, hvis man ikke har fået den betaling, man skulle have haft. Man kan sige, det er jo ikke altid lige relevant, fordi nogle gange så er der ikke noget at gøre. I andre situationer, hvis man for eksempel driver en abonnementsforretning, eller man nu har sendt en faktura, hvor man faktisk, juridisk set har krav på at få sine penge, så kan man jo starte en inkassoproces og en rykkerprocedure. Så i den her korte video, der vil jeg tale om, hvad kan man gøre tidligt i forløbet i forhold til at minimere churn, altså at sørge for at bevare sine kunderelationer. 2. Hvad gør man i forhold til rykkerproceduren? Og så i sidste ende, hvad kan man gøre, når man har rykket for sine betalinger og stadig ikke har fået den? Hvad gør man så i forhold til inkasso og fodret osv.? Man kan sige, lad os starte herover. Kigger vi på abonnementsbaserede virksomheder, så har jeg faktisk taget et ret skræmmende tal med, og det er, at 1,7% af alle betalinger, de fejler. Så det vil sige, at man har faktisk en churn, altså man mister 1,7% af sine kunder på månedlig basis, og det er rigtig højt. Så det er vigtigt at bygge et eller andet ind, hvis man driver et abonnement, hvor folk kan betale online, at man sørger for at få folk tilbage. Så step 1, det er altså at sende nogle påmindelser. Og det kan man gøre digitalt, på e-mail, på sms, eller hvis det er et tool, så kan man også gøre det med in-app beskeder. Så step 1, det er at sende nogle venlige påmindelser, hvor man linker folk tilbage til betalingssiden, hvor de så har mulighed for igen at få opdateret deres kortbetalinger, så det hele kan køre videre. Fordi på den måde så får man minimeret den her ufrivillige churn. Så er der selvfølgelig nogen, som efter vi har sendt nogle påmindelser, stadig ikke har betalt. Og der skal vi have gang i et rykkerflow. Og det er lidt specifikt fra land til land, hvordan det foregår. I Danmark, der må man sende 3 rykkerskrivelser. Der skal være 10 dage imellem hver rykker, og man må maksimalt pålægge 100 kroners rykkergebyr. Så 3 rykkere med 10 dages varighed, eller med 10 dages mellemrum, og det må man udsende på e-mail, eller sms, eller brev. Så det er step 2. Når man har gjort det her, så har man faktisk gjort det, man kan selv som virksomhed. Derefter giver det mening at give sagen videre til en inkassovirksomhed. Inkassovirksomheden vil så starte en inkassoproces. I den her inkassoproces, der vil man prøve at kontakte skyldner, typisk igen sende nogle breve, nogle mails. Man har mulighed for at registrere skyldner som dårlige betalere i RKI, og man kan pålægge skyldner nogle yderligere gebyrer. Så man kan sige, at når man har gjort de her ting, så vil man typisk opleve, at langt hovedparten af ens kunder har betalt. Men der er også nogle kunder, som stadig ikke har betalt efter en udenretlig inkassoproces. Og hvis kunderne skylder mange penge, og det her det kan ikke svare sig at gå videre herfra, det kan ikke svare sig, hvis folk skylder et par 100 kroner. Men lad os sige, at folk skylder et par 1000 kroner. Så kan man gå videre i 2 retninger. Man kan enten gøre det, at man går videre, nu vender man lige om her, at man går videre til fodretten. Og det kan man gøre, hvis kunderne ikke er uenige i kravet. Lad os sige, at man har sendt en faktura, eller man har en gæld på et tidligere abonnement på et par 1000 kroner, der ikke har været indsigelse, så kan man sende sagen videre til fodretten. Og fodretten, det er faktisk det er en ret, som så indkalder skyldner til et møde, og på det møde, jamen, der kan man så få pant i skyldners aktiver og gennemtvinge en afdragsordning. Hvis der har været indsigelse, altså hvis folk ikke er enige i kravet, så kan man faktisk ikke køre det i fodretten, så skal man faktisk stævne dem og køre det som en retssag. Så man kan sige, at det her var en ultra kort, simpel gennemgang fra, hvad kan man gøre, når en betaling fejler, og så hele vejen hen til fodret og inkasso. Du er meget velkommen til at sende mig en mail eller skrive til mig på max@liquido.dk, hvis du har nogle spørgsmål. Husk at subscribe til den her YouTube-kanal for at få flere updates. Tak skal du have.